Ej, hvor er I flotte. Hej, venner. Nå, så du ikke hentet den? Ja, jeg fik ham til at hente den. I har jo. Ja, hun fik mig til. Det kan nok godt være. Jeg gad ikke selv, så spurgte jeg, om han ville, og så... Kommer hjem på mig. Ja. Ja, det er nok god det. Der er vi til op mod main stage. Nej. Hej, Abe. Nå, vi ses. Chat, skal vi lige have Golden anholdt? Skal vi det, chat? Jeg ved ikke, hvad jeg laver, chat. Er der Rollo? Hvordan fuck ind i helvede? Så lige være med på min stream også. Nej, vi er live. Folk spiller med alt. Mig ud i havl og alt muligt. Jeg sætter ham ud i havl for at hente min tripod. Din tripod, jeg tager selv til. Gør sådan der, og så sådan der. Den var bare ude i bilen, jeg havde ikke taget den med. Så det er så pænt at sende folk ud som slaver, mand. Jeg spurgte ham, og jeg blinkede meget sødt med øjnene. Nå, så du sagde en simpel for ham. Okay. Ja. Ja, men samletøj. Ja. Er det ikke bare en god vinkel der? Hej, chat. Det har jeg lært, det skal jeg ikke gøre. Nå. Jeg har lært ikke at gøre sådan. At man bare gør sådan der. Jeg går rundt og filmer dig sådan der. Så kæft, du har en bus, mand. Vil du lige pille den? Hvad fanden, Alex han er blevet mødt med dig og sådan noget. Ja. Det var mod for Jeg mod. har taget mit mod, mand. Det er dumt svin. Har jeg? Ja, jeg fanden ikke mod, mand. Jeg gider ikke engang følge dig, når jeg ikke har mod. Har du nogensinde haft mod? Jeg har ikke engang følger dig engang, fordi du tog mit mod. Fuck dig. Lige follow for mod. Så står vi lige. Gider du så være mod inde ved mig? Ikke noget spil GTA, det synes jeg er rygtigt. Jeg havde GTA. Det kunne godt have for nyligt. For nylig, ja, for nylig. De sidste 4 streams. Hvornår har du sidst streamet 4 gange? Den uge Sidste her. måned. Sidste uge her. Det kan også være det. Det er rigtigt. Vi skal lige have noget bag tasken, en powerbank her til. Udover den powerbank der. Nå, vi skal finde main stage. Okay, chat. Jeg ved ikke, hvor vi er. Vi er på opdagelse. Hvis du går derind, så er det endnu værre. Fuck, det lugter godt. Gør det. Er det ikke sådan Cheerios eller sådan noget? Jo, det er Cheerios. Jo, hvis du kigger på skiltet der, så står det der også. Lige der. Du går ind der, og så stiller du dig i køen, for så køber du bare. Jeg skal ikke købe. Skader en enkelt. En enkelt hvad? Det ved du gør. En enkelt øl? Det kan jeg sgu ikke købe her. Det ved jeg ikke. Kan man? Derhen, vist. Derfra og hen, der er det vist alkoholfri eller sådan noget, men det, jeg mener, derhen, der kan man købe. Nå ja, der stod på der bare derinde. Kæft med, at du ligner den mongol, når du står og ryger. Hvad? Nå. Det var Barbedo. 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 Det er Barbedo. Hvorfor går du ikke også rundt og streamer? Det gider jeg ikke. Nå. Min telefon kan ikke holde til det. Du skal med i byen. Og så har jeg glemt min lader. Jeg har taget alkohol med til dig også. Så du har bare med til med i byen? Jamen, det ved jeg ikke. Nå. Der er 2 senge over på hotellet her, hvis det er. Inde på mit rum, hvis det er. Jo, inden til du ham på hotel. Ja, jeg kan ikke have dig med. Nej, jeg skulle heller ikke tænke mig at skulle med. Så tager vi bare i byen. Nej, Beto skulle med. Så er vi Nej, Beto. Ja, jeg skal få hotel. Pas på, det ikke er et motel i stedet for. Vi kan da hurtigt rykke Undskyld sengene til, sammen, at de bliver bare lidt kastet lidt rundt her. Hvad vil være bedst? Hvad er der ved bedst? Du køber sådan en 365 kamera, og så streamer du det. Ja, så gør jeg bare det, at jeg får en eller anden til det. Værsgo! Ej. Kan du ikke bare med kamera? Vodka! Jeg skal nok Vodka, gøre se! filmen. Der er vodka senere. Hallo alle sammen! Velkommen tilbage! Jo, Trixie! Værsgo, jeg gider ikke holde med det, jeg kan. Nå. Jeg kan gøre den, hvis det er. Nej, det er fint. Den er altså til venstre.
Der er vodka senere, vi skal i byen senere, Trixie. Så vi hygger os senere. So don't worry. Og hun har sine 2 bedste match med. Voldsomt. Ja, men jeg ved ikke lige helt, hvad der var voldsomt. Jeg så ikke helt med. Prøv at se, hvem jeg render rundt med. Det er Alex. Jeg vil hellere spille golf. Ja, jeg vil hellere spille golf, end at være sammen med os. Ja, bums. Bums. Jeg vil faktisk gerne spille golf med mig. Men jeg kan gerne spille golf med dig. Jeg har faktisk ikke spurgt ham. Det er fordi, jeg er så fucking langsom. Ja, så kan jeg i hvert fald ikke ramme din hæl. Venstre, og så bare lige ned. Her. Ja, den. Jeg er dårlig til højre venstre. Hallo. Den er vej. Jeg ved ikke, hvor main stage er, chat. Jeg ved ikke engang, om jeg har alle med i trop. Nu prøver vi bare lidt at lige at... Der er traktoren igen. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Nå, livet. Okay. Hvad tror du så en fattigrøv som mig skal bruge? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad vi laver. Hvad laver vi? Ja. Skal jeg åbne den for dig? Det må du gerne. Jeg tror lige, jeg gemmer et af. Det er jo ikke lige her. Jeg ved ikke, nej, jeg ved det ikke. Jeg er fuldt bare med. Hvad fanden på tide, de har stået? Sådan der. Så starter vi. Rigtig hjertelig velkommen Vi skal være stille til. til main stage. Dejligt at se så mange ansigter. Synes I egentlig godt, det er sådan her, man burde modtages hver gang, man skal snakke om IT-sikkerhed. Er det ikke rigtigt? Det bevæger sig rigtig meget gaming-universet generelt, og det kommer lidt an på, hvor gamle de er, hvad det er for nogle spil. Skal der være til lige en chat? Det vi ser sådan, når de er yngst, og hvor der også kunne være penge involveret, det er Roblox, og det vil måske være fra 6, 7, 8 år, at de begynder at spille det. Det kan man spille på iPad, så man behøver ikke at have en computer og sådan noget for at få gjort det. Og der kan man købe de her Roblox blandt andet, så det er sådan et sted, hvor man vil penge ret tidligt i livet, og det vil være forældrepenge, man fik brugt. Ja. Og Det er en god holder. det er sådan, når de bliver lidt ældre, hvor ser man så børnene først sådan. Jamen, så rykker vi så over på Fortnite og senere Counter-Strike og League of Legends og nogle af de andre spillere. Der er fælles for dem, at de alle sammen har det her skill-element. Altså, at der er nogle in-game værdier, at man kan få et våben, der har en anden farve, eller man kan få sin figur til at se ud på en specifik måde. Og det er godt, Ja, okay, Trixie. den her specifikke skill. Og nogle af dem er bare rigtig, rigtig mange penge værd. Er det ikke Det gør noget jo også, at man måske leder efter et godt tilbud på internettet, kan jeg finde det her skilt lidt billigere, Jeg ved det ikke helt. egentlig er. Er det ikke noget med, at man skal holde kameraet op fra, når man til selfie? Jo, der tager jeg ned som fra. aldrig sender det skilt, som man egentlig har betalt for. Ja, fordi Dunge, vi skal nemlig også ligesom have belyst lidt, hvordan det er, at Det er derfor, vi holder ned fra. unge bliver snydt eller forsøgt snydt. Hvad er det, der sker? Man burde kende mig sådan lidt, at jeg tager selfies ned fra. Det er altid. Det vil sige, man taler lidt til sådan belønningscenteret i børn. Ja, det er 10-dobbelt din Robux ved at klikke her, eller et hurtigt tilbud. Stå til inden 30 sekunder her currencies. Du har fundet en hoodie. Som jo ligner, at du køber dem igennem spillet, men børnene er faktisk logget over på en anden side, hvor at de så man franarrer hende fra børn. Og er det sådan, Hej, Crispy. er det rimelig normalt, eller altså, hvor ofte ser man sådan noget? Det er ikke Prøv at så så normalt. Kirstein, han har synes bare vundet en hoodie. Vi ser, Er der også en vi ser det, pistol? og vi tror, at der kommer mere af den Pis. her slags. Og så ved jeg også noget, du gerne vil... lige passe på, vil- patterne ikke falder ud, vil have, vi chat. lige sådan får belyst, det er det der muldyr. Skal kigge. Nej, jeg sidder bare og styrer på Hvad er dig, det, der fordi jeg sker hørte, her? hvad du sagde. Jamen muldyr, det Jo. kan jeg få lidt hjælp herfra
fra sidemanden her, men det der sker, når man bliver et muldyr, det er det er æsehest, der har bollet. Uforvarende kommer til at vaske penge hvide. De eksempler, jeg har, det er typisk sådan, for eksempel på skaterbane, eller sådan noget, hvor der kommer en op til dig. Det er vigtigt, at I hører det her, men I'm sorry, kan du det er lave kedeligt. en overførsel fra mig, så får du nogle penge i hånden. Også. Men især på sociale medier, at man i lånegrupper, i handelsgrupper på Facebook eller lignende skriver ud, jamen er der nogen. Og lige præcis det her beløb, 8.000 kroner, det er lige der, den tipper over til, at almindeligvis blive straffet med fængsel. Det er klart, at man 15 år gammel, det er første gang, man har gjort noget, og det ligger måske på 9.000 kroner, jamen så er det formentlig en betinget fængselsdom, at man skal ikke ind og sidde nu her og alle de her ting. Men det er altså sådan et grænseværdi, man har sat op og sagt, at 8.000 kroner det er som den leder. Ved du, vi kan skabe folk for 8.000 uden at ryge fængsel. Men den plet på attesten, den bliver jo også hængende. Hvor lang tid det den bliver? Og det kommer så an på, hvad det er, ikke fordi jeg ender med. Men altså. almindeligvis er det bødestraf, man ender med, så vil den altså være der i 3 år, og det er det her økonomisk kriminalitet. Jeg er også på skam 2 gange. Det er helt afgjort, at vi kunne godt gøre en del mere i det her samarbejde. Det tænker jeg også, det skal vi tænke meget mere over her i de kommende år. Fordi det er sådan med de her svindler, det er, de vil altid rykke til de let. Bolsjer? Hvordan kan man ikke bare give bolsjer ud? Snakke med en 6- eller 7-årig om det her? Så der er jo ligesom ikke rigtig den samme adgang. Tak for bolsjer. Det er også hjernen vel. Ved du hvad, jeg vil er også noget, du kan sige på. At jeg også selv vidste. Noget af det, der er gået op for mig i hvert fald. Du er forbedes bolsjer. Vi voksne, vi har det meget med at komme med advarsler. Du kan ikke så grine derovre, når du skriver. Vær nu opmærksom på de her ting. Men de ved faktisk ikke helt, hvad de skal være opmærksom på altid. Jeg tror, vi er nødt til at interessere os lidt mere for, hvordan de færdes. Og det vil sige helt åbent. Det er sådan, når børnene de rammer de der 13, 14, 15 år, så begynder de jo at lukke forældrene lidt mere ude. Så skal der være lidt mere privat, men det er også der, vi har brug for, at der er det er min bodyguard. Bodyguard 1. Sådan at vi bedre kan guide dem, i stedet for at komme med alle vores advarsler. Fordi når belønningen er stor nok, så er risikovilligheden også. Så er det ikke advarsler, der hjælper. Så skal vi, nej, den er ikke gået op. Alle årene op til at kunne guide dem og vejlede dem i, hvordan de kan være opmærksomme. Så det er svært. Jeg kan sige, tripod, der går ind i min trøje, og så er jeg bange for, at den knapper en William, hvordan oplever du, at forældre er med? Det påvirker børnene. Er de glade for det? Så er det lukket for patterne igen. Vores store hurdle, det er at få ens datter eller søn går til. Så man stadig sige, at alle de her ting, som er interessante og få at vide, hvad der foregår. Jeg tror jo tidligere, man interagerer omkring det her, jo mere sandsynligt er det også, at de kontakter forældrene, hvis de oplever noget, der er ubehageligt eller mistænkeligt eller decideret ulovligt. Det ved jeg ikke. Hvad er status? Og det vil vi jo rigtig gerne have, at børnene ikke er bange for, at forældrene vil trække internettet og sige, så må du ikke spille Fortnite mere, fordi det er du ikke gammel nok til. Du er ikke gammel nok til Fortnite. Det er den tankegang, vi skal have ind. Vi skal have en tankegang omkring, at man kan tale om, hvad det der er sket, og få den hjælp, der er behov for, når problemet er der. Så det vil sige, hvis at børnene oplever et eller andet på nettet, jeg trækker internettet fra dig. Du er ikke gammel nok. Så vil du sige, at man som forældre skal sige, det var da træls, men fortsæt du bare med at spille. Er det den vej, man faktisk... Ja, det kunne være en måde at gøre det på. Jeg er meget enig. Det er det her med, at det skal starte allerede i den meget lave alder, fordi når de rammer de der 13-14 år, begynder at lukke os mere ude. Chat, hvad laver I? Der skal vi helst have opbygget den tillid til børn, så de kommer. I giver mig for høj puls. Og så tror jeg også bare, at børnene gerne vil spille med deres forældre. Så hvis man viser interessen og siger, jeg vil da gerne se, hvad det er, du laver i Roblox. Min puls, den er sten til 120 eller 14, eller hvad det er. På mere end 10 minutter. Hvad er det? Har de måske heller ikke lyst til, at man skal ind i deres online-fællesskaber. Men jeg har ikke lyst til at filme dem om bag mig eller sådan noget, så jeg tænker, I bare får lov til at se op i næsen. Til trods for, at man som forældre og som barn har gjort det, man troede, man skulle gøre. Man blev snydt alligevel. Hvad gør man så? Så kontakter man jo mig. Så hjælper jeg skal have det præcise. Det kan jo godt være, at jeg siger til dem, jamen det er vigtigt, at du sikrer de her beviser, og så anmelder du det via det her link på politi.dk. Så kan jeg vejlede dem omkring, hvad er den rigtige fremgangsmåde, og vi kan tage en snak om, jamen... Altså, det der jo selvfølgelig er svært, det er, at... er der
spørgsmål i salen til de to herrer her. Så tager vi lige dig. Du kan lige sige noget ind i min mikrofon. Smager vand godt. Om vores vand smager godt. Det smager ret meget som vand, vil jeg sige. Smager vand godt? What the fuck? Nå, jeg kan heller ikke finde vores... Må vi se din puls nu? Har I mere? Fordi ellers så tror jeg... Tak for nu. Er det nok puls? Jeg har en meget høj puls lige nu. I skaffer til mig. Og til jer selv. Jeg går blandt dem der. Ja. Er du sygt vold? Hvad? Ja, hvad vil du gerne have? Hvor mangler kondomer? Jeg mangler CPU. Jeg mangler CPU, bundkort. Sådan noget kaster de jo ikke ud. Det kan... Nej. Ej, det er klodet. Nej, det må du også godt få. Fuck, der er god plads. Jeg tror sgu ikke, jeg kommer til at få noget giveaway noget. I'm sorry, chat. Tak, mundak, markel, net, tak. Ved du, lad være med at tænke sådan der. Jeg fik også selv en sang, da de har sagt det. Og siger hau, når vi rammer toppen. Er I klar på det? Hau. Jeg stiller altså lidt i monsterøvelser. Hau. Er I klar? Jeg er god. Kom nu! Lav noget larm! Flere ting! Vi skal have nogle flere bus! Her til jer hernede! Og jeg må ikke gå med min bodyguard for nu. Men det gør jeg. Jeg er ligeglad. I'm a crime writer. Og så går vi igennem. Så går det speed. Let it go fast. Let it go fast. Nej, jeg blev sgu ryge. Og du får den! Hej Peter! Let it go fast! Når bare at sige let it go fast, så ender jeg faktisk med at løbe. Ej, jeg er lundet. Sådan. Du må faktisk gerne gå med den her. Hej Morten, skal du være med på stream? Skal du være med? Skal vi lige hilse på en, der spiller først til det? Hvad var det nu, vi lovede hinanden?
Det ved jeg ikke. Hvad har du lovet mig? Jeg lovede dig en autograf. Jeg lovede dig at sige til dig, at du godt har set så meget. Hvad var det nu, du lovede mig? Jeg kan ikke huske det. Det ved jeg ikke. At han kom med noget, du kan skrive under på. Jeg sagde, at jeg skulle tage 1000 med. Og jeg har faktisk taget 1000 med. Skal du høre min autograf? Bare lige panden. Jeg skal ikke have, du går. Hvor er Beto? Beto er lige her. Ja, men hvad så? Han gemmer sig. Han gemmer sig. I baggrunden. Hvem skal være? Hej, Monty. Hvor fanden kender han mig fra? Skal du godt vide. Det er din hemmelige beundrer. Det er bare et par stykker af. Det er bare ikke Men så hvad er der i byen her i Herning? alt muligt. Det er lidt forskelligt. Der er bar. Jeg tror, jeg går derind, hvor Malle ikke kan komme ind. Hvad? Det er jeg også. Jeg går ind på Old Irish. Der er en kiosk. Old kan hun godt komme ind på. Jeg skal bare vise patter, så kan jeg godt komme ind. Nej. Nå. Det tjekker I. De plejer sgu at give det alligevel, og alligevel kommer jeg igen. Eller alligevel kommer jeg ind, det er det, jeg mener. Jeg var på stolen foran, sådan lidt stille skåret for mig, og tænkte, hvad fuck er det her? Fordi folk, de rydder ikke op af sig selv. Nej. Og så sagde jeg så, at du har Nej, vundet en vi hoodie. gik faktisk Så jeg skal lige hen og se, om jeg kan få en i gang. Så fandt vi ud af, skal at lige der var med. så Prøv kunne at vi ikke se. komme op til jer. Nej, jeg har fandme mange vand. Ja, det er der altid. Det var der også, da de var holdt i NPF. Ja, det snakkede Martin godt om. Har du vundet noget? Der var mange ting. Han fandt den på stolen. Jeg har ikke været til NPF. Jeg snakker om det her sidste år. Der er koldt. Igen, de er altid. Vi skal ind, og så skal vi finde Selina efter, og vi lige har prøvet at se, om vi kan finde trøjen til ham. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan få den, men nu prøver vi. Ej, der er koldt. Hvis ikke de tager den, så... Og du bare fandme ryge? Så bare giv mig den, så gør Det er koldt, siger hun. bagefter. Nej, fik du en? Hav? Hvad? Jeg ved ikke, at ramme mig i røven lige pludselig. Du ramte i røven. Hvad er det? Peter har fået en t-shirt, hvor den ramte ham i røven. Ej, de er jo grimme. Ej, jeg vil ramme ham i røven. Jeg vil også ramme ham i røven. Det er et keyboard-t-shirt. Beto blev Jeg tror, jeg skal være bodyguard. Kan du ikke tage den ud og prøve at kigge på Jeg den? var på kloppen. Prøv at når Jørgen Beto og Golden, de gik bag mig ligesom bodyguards. Og jeg er sådan, nej, så det er bodyguard 1 og 2 eller gør og gokke. Altså, du har godt set Kenneth, han var her. nok alligevel. Ja, okay. Ja, jeg mødte ham. Made in China. Det skal vi ringe senere, når der kommer på gæster. Nå. Kan du kigge på bagsiden? Det er fordi, alle Hvad med nede i... det er fordi alle Elgigantens pisse, det er kinesisk. Jokes. Står der noget hernede? Nej. Står der så i... Men jeg kom til at sætte min tripod her ind imellem mine knapper her, og så har han åbenbart knappet op, så jeg bare har siddet og vist patter. Prøv at google, hvad er Hvordan lige hvis ikke jeg skulle se det. Skal jeg lige sætte på? Ekstra large? Er det extra large? Det er min. Er det lidt for stor til dig? Prøv lige, manden har fingeren over størrelsen. Så han står bare der og kigger. Hvor fanden står der godt til han? Du kan over din jakke. Nå. Hvor ser det dumt ud, det der? Hvorfor har du den over din jakke? Shit, For man, det er jo fuck's en sake. kjole for dig. Det er jo fordi, det er en kjole for ham jo. Altså. Skal du sove i den der? Det gør også noget. Ja. Så min tripod prøver bare at show the titties. Nej, det er også kun Rejle, der Det vil er sådan, du det. får en kæmpe t-shirt. Og en kjole. Og den ramte dig endda i røven. Jeg kan love mig, jeg kunne også en hvor fanden. Fedt, at det rører min røv nu. 4 gutter og 1 tøs. Skal jeg væk til den? Jeg skal væk. I'm gone. Masser af vaseline. Jamen, jeg har vaseline i tasken, men det er til læberne. Dem her, ikke dem dernede. Skynd dig kø. Gå i kø. Vi kan også bare tage med alle spillet fra løbe. Nej, for så har jeg ikke mobil. Nej. Nej. Jeg har så den der som Golden går rundt og holder for mig. Så kom skål. Skål, Manchi. Jeg har ikke noget væk. Jo, derhjemme. Ej, masser. Prøv at se, jeg er bare holderen. Golden er holderen. Jeg sendte ham også ud i havl for at hente min tripod. Er du galt, det var koldt. Altså, når man har sommerjakke på, så er det koldt, når man går udenfor havlen. Jeg kan faktisk se, hvad fanden er det, man har. Det er slikbilen, der var i hvert fald faktisk en kupon hernede, der var til slikbilen. Men jeg gik bare forbi den, jeg kiggede på den. Ja, jeg lover det. Jeg er forvirret. Men hvornår er jeg ikke forvirret, chat? Altid. Altid. Du er den mest forvirrende kvinde. Nej, bare forvirret det. Jeg er bare forvirret. Hun er forvirret.
Det er definitionen af det forvirret. Jeg har stået op i 6 timer. Shit. Nå, jeg skulle Det var du motion. Jamen, den siger, at jeg har stået op i 6 timer. Det var du motion. Lige i dag, der går. Lige i dag gør jeg. Det er det nye. Ej, der er fredag her, mand. Der er fredag. Ja, mand. Jo. Skal du have et billede? Nej. Altså, jeg ved ikke, hvad vi skal. Jeg skal stå og vente her på Kirstein, eller... Okay. Du er da bare for lavet folk. Altså, jeg skal nok tage din stream. Skal jeg nok streame for dig? Nej, du løber væk med den. Nej, jeg gør ikke. Jeg kan godt lide at stjæle stream. Harley Wink. Det er sjovt. Eller... Nej. Jeg har faktisk en over ved scenen, jeg gerne vil med. Over ved scenen? Den scene? Ja, ja. Så bare lige gå derover. Så går derover. Skal du have den, eller hvad? Jeg kan også godt tage den med for dig. Nej. Hun kan bare finde en ny holder. Hun har bedt om mig. Ej, du har fået det. Ej, hvor er du god. Hvad har du sige til... Spur. Har du fået spurgt? Nej. Der er det GG. GLHF. Og så... Men altså... Jeg ved sgu ikke. Et eller andet. Men gratis. Hva? I kan også følge Kirstein... Det er gratis. Kirstein hvad? Følg Kirstein. Easy. Easy. Ikke lade ham løbe med os. Nej, jeg gør heller ikke. Han er lidt crazy. Crazy. Men det er jo også... Det er ikke, hvad jeg signede mig op til. Jo. Du signede op til at være min mod, uden du havde valgt. Nej, det var fordi, jeg var fucking klamme folk i chatten. True. Det er også min mod. Som jeg kalder for Kirsten. Gearstang. Det er nok nogen, der kalder mig. Gearstang. Fuck, hvor godt. Beo står bare helt midt ude i det hele og står sådan... Hvad står øverst? Hvad står øverst? Så vil jeg kalde ham for kineser. Bastkassen, den er øverst i deres... Kirstein. Vil du kalde ham for en kineser? Du er en kineser. Ni hao. Ni hao. Er det, kan man sige? Hvad ved du? Hvad så? Fik du sagt hej? Ja. Hvorfor streamer du ikke? Hvorfor streamer du ikke? Hvorfor streamer du ikke? Jeg giver alle streamer. Min kammerat, han har sådan Det er sgu lige meget, det kan blive. Prøv lige at høre, jeg har ikke strøm. Hvad er det? Hold lige den her. Nej, det har jeg heller ikke. Chat, jeg kigger lige, hvor meget strøm jeg har. 31. Det går. Jeg har 37 til i morgen. Har du ikke lavet med? Nej, det har jeg glemt jo. Det er derfor, jeg ikke kan gøre noget. Det er derfor, jeg kun kan streame med min computer. Kom så. Spiller mod vinderen. Nej, jeg skal spille mod en af dem. Mod en af dem? Ja, for at se, om jeg kan komme i konkurrencen om at vinde iPad. Det er umuligt. Så hvad laver du? Han hacker. Hvad er det derfor? Er det derfor, jeg skal herhen? Ja, det er fordi, han sidder og cheater helt vildt. Så. Ja, bare venner, giver dig bare en chance. Vi går herover og kigger i stedet, chat. Nej, hvorfor har jeg pres på, jo? Ja, det er også derfor, Bero fik pres på. Nu er det dig, der tager pres på. Jeg hader folk. Der er pres på. Hvad mener du? Hvad? Jeg kan rigtig godt, hvad du siger om. Hvad laver du? Altså, er der SV Tids på, eller hvad? Hvad? Er der SV Tids på? Det ved jeg sgu ikke, må du spørge dem om, det er deres computer. Jeg ved det ikke. Så chat. Så er vi i gang.
med noget, jeg synes. Hvad fanden, jeg skal dræbe ham med en vikler. Du skulle huske at plante på dem. Siger det meget. Nej, nå, det er det. Det er en evig kamp. Kæft, det går af helvede. Eller hvad? Ja. Du ved, bare gør det, som jeg går med Beto. Jeg sagde også til Ultra, da jeg spillede mod Ultra, og så spiller jeg mod Jakob, og så spiller jeg mod Ultra igen. Det går fandme helvede. Det går ikke særlig godt for Golden CS lige nu, eller CS Golden lige nu. Jeg hader de går. Det går ikke så godt for dig. Nej. Det er heller ikke de settings, jeg plejer at spille med. Nej. Hvorfor tror du? Fordi du mødte ham? Fordi du får dårligt tandkød. Nej, fordi Kalle har sagt, at du skal stoppe. Seriøst? Ja. Seriøst? Har du fået en til at stoppe? Jeg har ikke gjort noget. Nej, jeg har ikke gjort det. Jeg har ikke gjort noget. Kan du ikke gå og holde på den her? Jeg er en tøffelheld bare. Ja. Åh, chat, I knækker! Okay. Sagde du flækker? Skulle det den der pizza, der var til ABC? Ja! Skulle det den, der var til ABC? Ej, okay. Det er en daglig optik. Må jeg vise dig noget? Jeg prøver at vippe tænder heroppe. Så kan man sådan der, sådan lige. Ja, men så kan man vippe heroppe. Okay, det var måske lidt for meget. Gør det for dig, dem der. Ja. Så må du bare stille den på gulvet. Der er fandme klar. Nu skal de også på bordfodbold. Men nu... Prøv at se, hvor du ryger på bordet og sådan noget. Nå, undskyld. Men det var lige pludselig, der blev mega varmt herinde. Ja, Der er så varmt derinde. der er varmt. Det er ikke mig. Skal I prøve at være en tid af lagen, der er kæft, det er kogende. Det er fordi, jeg har været. Det er det, jeg siger selv hele tiden. Ja, åbenbart. Har I mødt Havgård nu? Nej, Vi skal også se en måned over. så kan du spille. En eller anden dreng spiller. Der er ikke lukket, så der er åbent. Bordfodbold. Det er jeg træt i dag. Ja, men virkelig står jeg op. Står jeg virkelig godt. Jeg fandme også. Jamen, det er pisse irriterende, at der kommer delay på min stemme.